Hvad er det fedeste ved at være anfører? Det er at kunne bestemme over sådan som dig for eksempel. Hvis der mangler nogle trøjer, så kan jeg lige sende dig ind efter dem. Vi er CBS Solbjerg Plads, fordi at jeg her for en 3 ugers tid siden er begyndt at studere her. Lige herover der har jeg faktisk team lige nu, så der skal vi nok ikke for tæt på. Så. Og hvordan kan jeg blive lige så meget FCK som dig? Ja, det går nok ikke. Har du spillet det, siden du var 8 år gammel i KB? 3. 3, undskyld. 3, jamen, så er du faktisk ved at være det jo, for at sige. Så det skal nok komme. Skal du have julen med mig igen? Nej, det skal jeg ikke. Det er længe. Det er længe, Jesus. Det er længe. Pjør. Det er længe. Altså, nu skal det være mit frak. Nico vil sige mig. Hvad tænker man på, når man dribler? Når man dribler? Ja. Jeg tror, man tænker på at komme forbi modstanderen. Hvad har du at sige til dagens kamp? Der er nogle præstationer, der ikke er helt okay. Der er iblandt. Rammer, hvordan går det med din brok? Det går sygt godt. Vi har haft månedsdag. Det er ikke så lang tid siden. Der er dem. Nej, mig og min brok. Ja, okay. Ordentligt. Nikolaj Jørgensen, hvad har du at sige til dagens kamp? Du bliver overfaldet bagfra. Vi skal ind og høre Delaney, hvorfor han har valgt at få Williams gamle nummer. Om det eventuelt har noget med kærlighed at gøre. Kærlighed til en anden mand, eller kærlighed til et nummer. Han skal sidde og se William Kvist videoer på YouTube. Ja. Og altså, det er sådan, der var rigtig dårligt netværk. Så om morgenen, der åbnede han 10 faner, så kunne han sætte 10 videoer til at loade, fordi han skal have dem i HD. Ja. Og så var de klar, når han kom ned fra morgenmaden. Thomas Delaney skifter nummer og får nu nummer 8, som engang var William Kvists nummer. Hvilke tanker sætter det i gang hos dig? Altså, han er jo helt væk jo. Vi lige kommer ned, og YouTube-videoerne, de kører allerede ind på værelset. Jeg bor på værelset med ham, og han har vist mig 6-7 William Kvist-videoer, og han prøver at efterligne hans tricks i dag til træning, og det er bare... Fuck my friends. Altså, så læser han bøger fra CBS også. Altså, det... Prøv at se ham. Det er jo... Det er jo ikke William. Det er jo ikke William, det der. Det er længe. Hvad har du at sige til, at du har fået din største kærlighed nummer? William Kvist. Han er sjov med halv time for lige. Knud er ikke død. Han er lige her. Han er lige her. Og det er sjovt. Det er sandt. Det er sandt. Der er mange ting, man kan lave, mens man flyver ud over at sove. Hvad er sådan den nyeste dille her, I bruger i for en tid til at gå med? Det plejer, vi har plejet at have en meget sjov leg med at vække hinanden og spørge, om man sover. Det er der ikke nogen, der har gjort i dag, men en klassiker. Vi kan lige lave dem hurtigt. Sov, Mads. Sov du? Sov du? Sov du? Ja. Hvor er I onde? Ja, det er det, der er sjovt. Ja, vi spiller en dårlig kamp, må vi sige, men vi spiller mod et hold, der heller ikke er særlig godt. Hvor lang tid har du brugt på at sætte håret i morges? Mellem 3 kvarter og 10. Og hvor meget af den der målfarlighed sidder i håret? Del. Så har jeg sgu lavet flag. Nu har du været med til at lave 3 ud af 10. Ja. Satan.
Kør helt op til linjen, inden du slipper den. Hvor langt går den væk? Ej, den er for hård, Thomas. Ej! Er den så hård? Den ryger gennem væggen dernede. Okay. Ja. Jeg kan godt finde, den er rigtig... Samme som tidligere, Johan. Perfekt. Hvor mange spillere fra FC Nordsjællands nuværende trup har spillet i Superligaen for FCK? Men han spiller der jo ikke, jo. Så to. Så er det tre, jo. Er du idiot, eller? To. Det rigtige svar er... Tre! Hvem er det? Er du idiot, eller? Ja, Lars, hvor mange tilskuere har der været i parken i Superligaen til FC Københavns kampe i efteråret? Du gætter på 145.000. Ja. Og hvad siger det længe? Du kan ikke gætte rundt. Det er lidt rundt tal, jo. Ej, den rammer nok ikke lige, men... Tror du, det er over? Ja, over. Nej, det tror jeg ikke. Det er for meget. 100... Det er nummer 143.509. 143.509. Du gætter på 143.509. Ja. Det er fuldstændig korrekt. Spot on. Ej, hvor er det super godt. Sidste spørgsmål. Det er meget sjovt, hva'? Thomas er busbart. Det er det, I vil have, Daniel? I skal gætte betydningen af et par sønderjyske ord. Det er Lenny. Bum. Hvad betyder det? Jeg skal skide. Du får svarmuligheder. Det betyder enten slik eller penge. Skal vi have noget bum? Jeg skal bum. Jeg skal bum. Skal jeg bruge nogle bum? Jeg skal have noget bum. Ej, det er slik. Det er slik. 100. Der er bumkrise. Slik. Slik er fuldstændig korrekt. Pierre Bengtsson, hvor er du ringe, mand? Den er skæv, Pierre. Pierre. 100%. Fordi han... For det første vil han ikke sige noget til dig. Nej, du vil kede dig selv i. Ja. Og så vil du vil tro, du var alene. Ja. Så vil du bare gå og blive forskrækket. Ja, og så vil han bare dræbe dig, tror jeg. Jeg er ikke så vild med Thomas. Der er mange, der synes, det er flot, men jeg er ikke helt stor fan. Der er damer i det. Jeg vælger. Ja, det kan godt være. Nu har jeg været sammen med den samme i hvor mange år? 7-8 år eller noget. Ja, så jeg vil ikke sige, at der er så mange damer alligevel. Vi kan vist ikke konkludere ud fra det, at der er mange damer. Han er den eneste, der har en sang omkring sit hår. Ja, det er rigtigt. Og det er også en fed sang. Så noget må der være om det. Han har også sørget for, at som anfører, at hans svigerfamilie de får de allerbedste pladser i parken. Så kan vores andre sidde nede i hjørnet. Ikke? Ja. De får både... de har polstrede sæder og... en mand, der far frem og tilbage og leverer drikkevarer og sådan noget. Det der fandme ikke til alle de andre. Nej, det er der ikke. Kommentator til det, der var... Det var super sten, det der. Du er rigtig god til curling. Du har nogle flotte sten. Den her er jeg tilfreds med. Og en flot kust. Så får I sådan en lang gut op foran til at lave tre mål i dag. Er det lidt tungt som holdkammerat? Du skulle høre på ham hjemme i bussen nu. Ja, jeg vil hellere vinde 1-0, og så han ikke scorer, fordi at, nu skal vi høre på ham hele vejen, og det er forfærdeligt. Driver du med dig, Daniel? Driver du, Daniel? Nej, der er lidt langt. Hvad har vi her? Det er Delaney. Han er så blevet skorstensfejret lige pludselig, åbenbart. Grim er den i hvert fald. Lasse, du fejrer. Hva? Du fejrer. Jamen, hold nu kæft, mand. Jeg skal sgu ikke fejre for hans sten, mand. Han kan fejre for min sten. Ja, den er skæv. Thomas! Du skyder meget skævt, Thomas. Ja. Det er dårligt, det der faktisk. Du skulle da i det mindste skyde lige. Jamen, det er taktisk. Du dækker siden derude, eller hvad? Godt fejret! Den skal ind! Godt fejret der, mand! Den skal ind! Den skal helt ind! Fejning! Det er dårligt fejrearbejde, det der. Jo. Kommer for sent til maden og sådan nogle ting, ikke? Fordi han har svigermor i røven. Han har lige svigermor på FaceTime, ikke? Jo. Svigermor på snatten. Ja. Altså, når man går ind over ind under favoritter der på snappen der ligger hun jo topklart, ikke? Der ja, så hun har den der kysmund der, den der lige med så viser hun hvad hun har plantet i urtepotterne og sådan nogle ting, ikke? Og så ja. Spiller han sådan lidt med på den. Ja. Nogle gange kommer han også og viser os alle de billeder til Delaney, ja, det nu væk. Altså, vi har set er du fodboldspiller eller er du gardener lige pludselig, ja. Sidder hjemme altså, i det er jo ikke, fordi han interesserer sig for planter. Det er jo simpelthen fordi, at han elsker simpelthen alt det der. Ja, det gør han. Han pleaser over for den svigerfamilie. Hvordan?
Er det Christoffer Remmer, jeg taler med? Ja, det er det. Jeg kan se, at du ikke har fornyet dit sæsonkort her i parken. Er det ikke noget, du skal have gjort? Fornyet mit sæsonkort i parken? Jamen, jeg kan se, at du jævnligt kommer i parken, men du fremgår ikke som, at du har fornyet dit sæsonkort. Det løft, Ståle laver på Danny der, da han bliver skiftet mod Nordsjælland, det er jo det vilde. Det er jo sådan et løft, jeg tager dig med hjem. Ja. Og Danny hopper ind i det. Ja. Det er det, der slæver. Danny hopper ind Danny som sådan en balletdanser. Han hopper bare ind og griber Ståle. Tag mig. Ej, okay. Tag mig med. Klip. Tag mig med hjem. Tag mig med hjem. Nej. Men skal du så ikke have fornyet dit sæsonkort? Du kommer her jo jævnligt, men hvad med i forhold til næste sæson? Jo, det vil jeg gerne. Du bliver også kåret til årets pokalfighter. Hvordan er det? Jeg tror bare, det bekræfter, at sportsjournalisten ikke ved, hvad de snakker om. Men nu er det sæsonkortet, du har, som vi snakker om. Du spiller jo ikke i FC. Du er til grin, bro. Du er til grin, mand. Hvad siger du til håret i øvrigt? Jamen, det er sgu egentlig ok. Jeg ligner lidt Christian Poulsen, gør jeg? For helvede, mand. Jeg hader det pis der. Er der igen? Ej, dommer! Jeg gider ikke det der filmeri, fordi du spiller rundt i en anden Cristiano-støvle, okay? Hvad bliver afgørende i det forår? Hvem der får flest point? Dårligt svar. Ej, det er for meget. Accepter mig! Som din uægte søn. Nej. Censur. Så nu er det ude. Nu er det derude. Næst. Er videre. Kom. Nok mærk. Okay, det er for mig. Okay, det er nej. Okay. Nej, du skal ikke bare komme ind. Du skal ikke vide, hvem det er, jo. Du ved ikke, hvem det er. Nok. Husk det her. The Interruption Cow. The Interruption Cow. Woo! Det er enig om det ved efter, Sivan. Jeg har en joke. Der har vi dagens første fraklip. Godt. Må jeg sige? Okay. Jeg siger den til dig. Knock. Vi tager den på engelsk. Du skal ikke sige det. Gør du? Knock. Nej, det er jo ikke sådan, når du kender. Knock. Så siger jeg, kom ind jo. Nej, det må du ikke sige. Du ved jo ikke, hvem det er, jo. Nej, men jeg er ikke bange for fremmed. Jeg er ikke 80 år gammel. Knock. Så bliver jeg bare ved med at banke på. Knock. Ja, husk det. The Interrupting Cow. The Interrupting Who? The Interrupting Cow. The Interrupting Cow. Den er rimelig stærk. Altså, når man ikke har lavet så meget sådan rent fodboldmæssigt, så er det selvfølgelig lidt hårdt at komme i gang igen. Med de sølvstøvler har vi Youssef Tutu. Hans rødder stammer fra det nordlige Marokko, Marrakesh, født på ryggen af en bjergged i bjergene, lige uden for Marrakesh. Han går under navnet Youssef Inshallah Tutu. Trænet overlægger nede på Marrakesh Beach. Marrakesh, ikke Marrakesh. Marrakesh. Det er der ingen, der ved. Nej. Hans onkel er fra Rabat. Det er en i Champions League. Hvad siger man så lige? Tillykke. Tillykke. Tak. Nej. Jeg roer bare til hammer. Tag mig, Ståle. Ej, det sagde du ikke. Nej. Kan vi få tæt på den her condition, mand? Hold kæft, der er varmt derinde, mand. Ej, nej. Jeg sveder mere, end da vi sad fast i elevatoren i dag. Og der svedte jeg. Det skal lige siges. Du kan fandme svede. Nogle gange så overvejer jeg, om man lægger t-shirten til vask, eller om man skal smide den ud. Den blev smidt ud af. Så meget svedte jeg. Jeg var så sindssyg, mand. Der var jeg nervøs. Nej, var det ikke så stålet? Det er rigtigt. Jeg siger det jo bare! Det var ikke hans tur, jo! Yes! Af for satan, mand! Ud med ham. Var det ikke bare for ham til at sige det, jo? Men må jeg tænke mig, at I bare sætter sig at sige det først? Jamen du dommer jo! Farmål!